Hej Marmelud, du har lige været med til at vinde rimelig overbevisende her i jeres kamp mod Tinterhøj Skole. Kan du fortælle lidt om kampen? Jamen, jeg synes, vi startede ikke så godt ud i første halvleg. Der var lidt rod i vores spilstil, men ellers så i anden halvleg, så begyndte vi at kommunikere mere og spille sammen. Ja. Vi fik scoret nogle gode mål og mange mål. Hvad er jeres styrke som hold? Styrke, vi har mange teknisk gode spillere. Vores kanter og vores angriber, de er meget teknisk gode, og vores midtbane, de har et godt overblik. Hvordan tror du, jeres chance er for at gå videre her i turneringen? Jeg synes, vi kan nå meget langt, hvis vi vil det. Det bliver være spændende at følge. I havde i hvert fald en rimelig god kamp og underholdende med masse mål. Og så tak for dig, held og lykke videre. Tak, mange tak.